Det er klart her. Jeg skal tale om en database om, hvad danske vejnavne er opkaldt efter. Jeg vil starte med at sige tak til Geoforum for at give mig lov til at få underholdt jer endnu en gang om mit sjove lille projekt her. Først kort om mig selv. Jeg hedder Peter Brodersen. Jeg arbejder ligesom Morten hos Septima. Jeg trådte ind i GIS-verdenen i 2005 med et website, der hedder Findvej.dk. Så jeg har været selvstændig en del år. Jeg har været Septima siden 2018, og så er jeg meget aktiv frivillig bruger på både på Wikipedia og på OpenStreetMap. Wikipedia har været på siden 2004, og OpenStreetMap siden 2008, både professionelt og privat. Jeg kommer til at tale en del om historiske ting, ikke mindst. Jeg er ikke uddannet historiker. Jeg er heller ikke uddannet programmør for den sags skyld. Jeg er selvudlært inden for alle de her fag. Men jeg er glad for data, og det er jo det, der tæller i det her omfang. Vi skal tale lidt i dag om et navneprojekt, om hvad ting er opkaldt efter. Vi skal derefter kigge på alle de muligheder, vi så kan gøre, når vi har alle de her data struktureret. Så kigger vi på, hvordan OpenStreetMap behandler alle de her etymologiske informationer. Og så til allersidst, så skal vi kigge lidt på datagrundlaget med, hvor kommer alle de her informationer fra. Først og fremmest navneprojektet. Jeg har lagt det ind på en side, der hedder navne.findvej.dk, som alle kan gå ind og kigge på. Og det er simpelthen en tjeneste, hvor man kan gå ind og slå alle mulige veje op. Man kan slå et vejnavn op og sige, hvad det er opkaldt efter, eller man kan slå et emne op, som f.eks. hos Andersen, og så kan man se alle de veje eller bygninger, der er opkaldt efter det emne, man har valgt. Det er mit eget website. Det samler OpenStreetMap og Wikidata-oplysninger. Det bruger Postgres som database. Det er ikke så vigtigt, men det er mest for dem, der går op i teknikken. Al koden til det her projekt, det ligger på GitHub. Og det startede egentlig med, at jeg havde en tidligere kollega, Sofie, der nu sidder i KDS. Vi havde en legedag herinde hos Septima, hvor hun lavede kort over, hvilke veje i København var opkaldt efter mænd, og hvilke var opkaldt efter kvinder. Og det synes jeg var en lidt sjov idé, så det gav mig lyst til at kigge nærmere på data, og så kigge lidt mere struktureret på det. Må jeg lige afbryde dig hurtigt, Peter? Ja. Har du skiftet slide nu, eller er du stadig på forsideslidet? Skal vi lige se. Jeg burde have skiftet slide. Den skiftede først hos mig nu, faktisk. Okay. Skal vi se. Nu kører den ordentligt. Det var det, den her fast på forsideslidet hos mig. Okay, vi prøver lige, ellers må I lige se til igen. Projektet her, det handler om det kvantitative i modsætning til det kvalitative. Fordi der er rigtig mange lokalhistorikere, der har gjort et fantastisk stykke arbejde med at skrive ned informationer om, at Gabelsvej i Bramming er opkaldt efter den og den person, hvornår han var fra, og hans relationer til området, alt den slags ting. Det vi kigger på, det er at sige, kan vi samle tingene struktureret, kan vi proppe det ned i kasser, så vi kan lave opsummering på tværs af alle de her oplysninger. Så i det resultat, vi bruger her, der har vi ikke mellemregningerne, eller historierne, eller kontekst, som for eksempel, hvorfor beslutter man sig for, at vi skal opkalde alle de her veje efter gamle generaler eller lignende. Vi har data for over 45.000 veje, som det ser ud på det her tidspunkt. Der er cirka 110.000 veje i Danmark, så det er rimelig godt repræsentativt. Vi har oplysninger om veje, vi har oplysninger om skoler og kirker og med mere, altså forskellige bygninger, og også nogle enkelte byer, hvad de er opkaldt efter. OpenStreetMap og Wikidata er jo internationale projekter, så det her behøver ikke være begrænset til Danmark, men man skal jo have sit fokus et sted, og så jeg har valgt at nøjes med at opdatere oplysninger om danske veje. Når vi har alle de her oplysninger, så kan vi også lave opslag på kommuneniveau for eksempel, så vi kan se, hvor mange veje er opkaldt efter kvinder, hvor mange er opkaldt efter mænd. Det har jeg lavet en underside om her. Jeg har også valgt at opdele det på, om er det opkaldt efter folk, der rent faktisk har eksisteret, eller tager vi mytologiske personer med. Altså er ting som gudinder, Odinsvej, Thorsvej, den slags ting, Friksvej. Er det opkaldt efter en person, der rent faktisk har eksisteret, har haft en lokal betydning her, eller er det bare et eller andet mytologisk væsen?
I min seneste opdatering, der fandt jeg ud af, at cirka 45 ud af de der 98 kommuner, vi har, det vil sige cirka halvdelen, de har maksimalt 2 veje opkaldt efter kvinder, der eksisterede. De er ikke så meget, som man måske skulle tro. Vi kan også dykke længere ned ind og kigge for eksempel på en enkelt kommune, Hjørring Kommune. Der er det her databaseopslag med alle informationer viser mig, at der er der er opkaldt veje efter 2 kvinder og 107 mænd. Og inklusiv de fiktive, så er det 15 kvinder og 127 mænd. Men altså 2 kvinder og 107 mænd. Og den ene kvinde, som en vej er opkaldt efter, det er en ægtefælle til en mand, som der også er opkaldt en vej efter. Og den anden kvinde, hun producerede krydret brændevin. Så det får man også en vej opkaldt efter sig i Hjørring. Så det er ikke for at hænge Hjørring ud, det er bare et eksempel på, at vi kan gå ind og kigge på en kommune og se, hvordan er fordelingen endelig. Så hvilke muligheder har vi med alle de her strukturerede data? Alle de her ting i min præsentation, det er databaseopslag i den her PostgreSQL-database. Så der er ikke nogen manuel optælling, der er ikke noget manuelt målrettet med at sige, nu skal vi finde veje opkaldt efter arkitekter, nu skal vi finde veje opkaldt efter tingene. Der har været et stort testarbejde, som jeg kommer ind på senere, og alle de her data, de er fra starten af november 2025, altså lige omkring kort data, eller kort dage. Vi kan lave de simple opsummeringer for veje. Vi kan for eksempel sige, hvad er det mest brugte emne? Jamen det er birk, har jeg fundet ud af. I hvert fald den måde, vi har registreret på. Der er 354 veje opkaldt efter det. Det mest udbredte, hvis vi kigger på kommuner, jamen der er både birk og rose optræder i 92 kommuner. Hvilke personer er så mest udbredte? Jamen det er Grundtvig og Sten som dækker i en håndfuld kommuner. H.C. Andersen, han er ikke engang i top 5. Han er kun i 30 kommuner. Så er der også det her med, hvilke nulevende personer har vi opkaldt veje efter. Og dronning Margrethe, den anden, hun er ikke overraskende den er mest repræsentativ i 14 kommuner. Der er mange, der følger nogle regler af kommunerne, der følger regler om, hvad de skal opkalde veje efter. Normalt siger man, at man ikke skal opkalde efter nulevende personer, måske bortset fra de kongelige. Men vi har altså også en del veje opkaldt efter sportsfolk, ikke mindst OL-deltagere. Vi har Bertel Haarder, der har en vej opkaldt efter sig. Bornholm, Bjørn Nørgaard har en vej opkaldt efter sig. Og Johnny Madsen, som godt nok er død nu, han havde også en vej opkaldt efter sig, mens han stadig var i live. Så det er lidt over 3.000 personer, vi har veje opkaldt efter. Og den mest udbredte profession for, hvad alle de her personer har for hvad veje opkaldt efter, det er politikere. Det er lidt pudsigt, hvordan det virker, men nu er det jo lokalbestyrelserne, lokalpolitikerne, der typisk bestemmer, hvad veje skal hedde. Og politikere kan tilsyneladende godt lide at opkalde veje efter politikere. Hvis vi kigger lidt længere ned på listen, kan vi se, at der også er en masse veje opkaldt efter forfattere og digtere og kunstmalere. Og egentlig på en 5. plads en masse landmænd også. Men der er en masse landmænd, der har udstykket grunden, og så den vej igennem kommer ind på, har fået stedet opkaldt efter sig. Og dermed er trædet ind på listen. Men det er meget repræsentativt for den Danmark så ud for f.eks. 100-150 år siden, hvor en masse landmænd begyndte at udstykke deres grund. Så kan vi begynde at lave de lidt mere sjove databaseopslag. Vi har en masse veje, der er opkaldt efter andre steder. På Amager har vi rigtig mange veje opkaldt efter alle mulige forskellige lande. Og dem har vi jo også koordinater på. Så vi kan jo lave en topliste over, hvilket sted er længst væk fra, hvad de er opkaldt efter. Og hvad vi har fået registreret, så er det Samoavej i Aarhus, der er altså fjerne sted på jorden fra ophavet. Vi kunne egentlig også beregne afstand til astronomiske objekter. Vi har jo nogle Solvej og Marsvej og Andromedavej og den slags ting. Men her er afstanden altså ikke konstant i det jorden drejer og bevæger sig om solen, så det vil være lidt svært beregnet. Og man kan sige meget positivt om Postgres og dens geografiske databasefunktioner, men lige nu er der ikke nogen oplagt understøttelse for astronomiske objekter. Men det kan jo være, at det kommer på et senere tidspunkt. Vi kan også lave nogle sjove projekter, som at fordi alle de her data ligger i OpenStreetMap, så kan vi jo bruge nogle rutevejledere, som for eksempel OSM, der er Open Source Routing Machine. Så kan vi lave vores egen ruteprofil. Og så kan vi for eksempel lave en ruteplanlægger, og det er også en af mine undersider.
Det er simpelthen en live database, der laver ruteberegner, der undgår veje opkaldt efter mænd. Så hvis man skal rundt i Carlsberg byen her i København, så kan det godt blive lidt af et problem, at man skal undgå alle de her, der er opkaldt efter Carlsberg og Ise Jacobsen og Rahbek og så videre. Det er simpelthen en live database, der bruger helt reelt data. Så der er nogle ret gode muligheder, i stedet for bare at lave en hjemmeside, så kan vi også lave nogle sjove præsentationer på den måde. Man kunne også forestille sig, at man vil lave en ruteplanlægger, som når man kører på vejene, en helt almindelig ruteplanlægger, så fortæller den om den vej, man kører på, og så kan fortællingen jo være tilpasset den tid, man er på vejen. Så hvis man kun er på H.C. Andersens Boulevard i 30 sekunder, så kommer den med en hurtig opsummering, men hvis man er på H.C. Andersens Boulevard i 10 minutter, så er beskrivelsen så meget længere. Der kan være nogle sjove muligheder, når vi nu har adgang til alle informationerne. Vi kan også lave nogle lidt mere politiske opslag, som for eksempel, vi havde jo en kønsdebat, og jeg nævnte det jo før, det her med, hvor mange kvinder og mænd har veje opkaldt efter sig. Og her tilbage fra min opsummering i november 2025, der har vi 470 veje opkaldt efter kvinder, og ca. 3.000 veje opkaldt efter mænd. Det er så en kønsfordeling på 14 til 86 i mændenes favør. Og hvis du så kigger på mænd og kvinder, der rent faktisk er eksisteret, så falder kvinderne lidt mere ned. Fordi en del af de veje, vi opkalder kvinder efter, er netop gudinder og den slags. Så der er altså en lidt pudsig kønsfordeling, ved det angår. Vi kan også lave databaseopslag og sige, at jeg vil gerne finde ud af, hvilke veje er opkaldt efter folk, der har været medlem af et nazistparti for eksempel. Og det vil sige medlemmer af NSDAP eller DNSAP. Og der finder vi, at 4 kommuner dukker op i sådan et opslag. Det er Frederikshavn, Tønder, Aabenraa og Helsingør. Og af en eller anden grund dukker Helsingør op i 2 tilfælde med 2 forskellige personer. Igen, det her det er blot, hvad man kan få ud af at lave databaseopslag. Det er ikke fordi, jeg har målrettet efter en eller anden konflikt, eller jeg vil pege fingre af de her kommuner. Det er bare det, der er interessant, når vi nu har de her strukturerede datasæt, hvor vi simpelthen kan lave et helt almindeligt databaseopslag på. Det er ikke en diskussion om, hvorvidt de her folk bare slemme eller ej, men selvom jeg nok godt kan sige, hvis man er medlem af en nazistparti, så falder man nok ikke på den rigtige side af good guy-skalaen. Vi kan også lave nogle visualiseringer. For eksempel, vi kan lave de største sammenhængende træer med at sige, hvis jeg nu vil være et område og kun være blandt kvinder, så har vi et sammenhængende vejnetværk for bestemt emne eller køn. Her har vi en 6-7 km i Næstved, der er begrænset til eksisterende personer. Og jeg har lige tilladt mig at ignorere Dronningens Boulevard i Herning, fordi den er længere end de her 7 km. Men det er lidt kedeligt, hvis vi har et træ, der egentlig kun er én vej fra én person, vores gamle dronning. Et tilsvarende net for vores mænd, det ser sådan her ud. Der har vi 95 km bolddrøs på inde i København, hvordan man kan tage fra over Frederiksberg til Valby og til Nørrebro og næsten ud til Amager, men ikke helt. Så det er en lidt større mængde. Og det behøver jo ikke bare handle om køn. Det kan fx også handle om professioner. Nu nævnte jeg, at politikere var glade for at opkalde veje efter politikere. Og her kan vi kigge i Sønderborg, hvor vi også har en 15 km, hvor vi så kan se med, hvor stort netværk vi har. Jeg tillader mig at lægge en lille buffer på, fordi der kan være rundkørsler og andet i den stil, hvor der ikke nødvendigvis er registreret en vej på, så man må godt lige springe en 50 meter for at komme fra en vej til en anden. Men det er altså en måde også at vise, at alt det her med vejnavn, det er jo også en del af vores kultur. Altså, det er jo stort set altid kommunerne, der bestemmer, hvad vejene skal hedde, så hvad er det politikerne i kommunerne har bestemt, at politikere er de vigtige opkald veje efter. Så kigger vi på lidt mere statistik. Vi kan kigge på, hvor mange, hvor langt hvor mange kvindekilometer, hvor mange mandekilometer er der så at sige. Dronning Margrethe i sig selv, hun står for 4% af alle kvindernes vejlængde. Så sådan er fordelingen med kvinder og mænd.
Og vi kan også tilføje hankønsdyr, som har 11 kilometer at køre rundt på. Og tænker man, hankønsdyr, hvad dækker det over? Jamen, det dækker over ting som Bambi og Fenrisulven og hesten Grane fra nordisk mytologi og Pegasus. Så i Wikidata, der bliver der simpelthen skelnet imellem mænd og kvinder og hankøn og hunkøn. Der er også plads til transkønnet, hvis det skal være, men der er ikke nogen veje opkaldt efter transkønnet endnu. Men databasen understøtter det da. Og så kommer det svar, I har ventet på, i hvert fald hvis I læste mit oplæg til helt tilbage fra kort dage, at der stillede jeg jo spørgsmål i mit oplæg om Lærkevej, som er et af de mest udbredte vejenavne, vi har. Er den oftest opkaldt efter fuglen eller træet? Og svaret er, at det er 70% fugl og 30% træ. Det er jo rene databaseopslag, vi har her. Og vi har simpelthen kigget på, hvad er alle vejene, enten gennem litteratur, med at det står, det er opkaldt efter lærkefuglen, eller vi kigger på de nærliggende veje. Hvis der er en drosselvej ved siden af lærkevej, så er det nok fuglen. Hvis der er en poppelvej ved siden af lærkevej, så er det nok træet, den er opkaldt efter. Borgmestrene, de borgmester, der var jo opkaldt efter, så er de konservative eller socialdemokratiske. Og der er der et stort overtal af socialdemokratiske. Faktisk så meget, at der er flere veje opkaldt efter socialdemokratiske borgmester, end borgmester fra Venstre og konservative til sammen. Og så skrev jeg lige for sjov, hvor mange musikere fra NATO-lande med et bruttonationalprodukt på over $500 milliarder har steder opkaldt efter sig. Og det kan jo lade sig gøre at slå op. Der finder vi 17 musikere fra USA og Sverige og Tyskland og Frankrig. Og et opslag som det sidste, hvor jeg tænker, nu prøver jeg bare at finde på noget, nu prøver jeg at kombinere så mange forskellige datasæt og mange forskellige idéer. Det bliver lige pludselig en rigtig tung, rigtig stor forespørgsel, der dukker op til formålet. Den er, den fylder lidt. Så vi kan kigge på etymologien her i OpenStreetMap. Hvor kommer alle de her informationer fra? Hvordan registrerer vi dem? Hvis vi kigger på OpenStreetMap, så kan vi se, at vi kan kigge på Aalborg Kongres- og Kulturcenter. Den har nogle egenskaber. Det er et konferencecenter, det er en bygning, den har et navn, den har tidligere heddet noget andet. Og så kan vi også registrere i Wikidata oplysninger om den. Så OpenStreetMap har en del af jer sikkert hørt om. Det er lidt Wikipedia for kort. Det er en masse virksomheder, frivillige og myndigheder, der altså vedligeholder et kort over hele Danmark. Og det er jo mere end bare veje. Det er jo også bygninger. Det er, hvor der er flagstange i, på kirkegårde. Alle den slags ting. Det er meget, meget mere detaljeret end de typiske temakort, vi kender fra myndigheder og lignende. Hele OpenStreetMap kan downloades. Så OpenStreetMap hjemmesiden, det er altså bare en tilgang til alle de informationer. Et vektorbaseret data med nøgler og værdier. Vi har både de fysiske karakteristika, f.eks. antallet af vejbaner og overfladebelægning, og vi har også metadata, som f.eks. fartgrænsen eller overførselsåret, eller som sagt etymologien bag de her ting. Så altså vejgeometrien, navnet, etymologien, der kan vi have noget fritekst. Vi kan godt bare skrive, at H.C. Andersens Boulevard er opkaldt efter H.C. Andersen, men det er ikke så interessant i sig selv. Det er jo mere de strukturerede informationer, der er spændende. For eksempel, hvilket Wikidata-emne det er. Og vi kan så kigge på det her, det er fra OpenStreetMap. Hvis vi kigger på Helle Godtveds Plads, så kan der stå, at det er en plads, Place Legion Square, det har et navn, det har en information i Wikidata i sig selv, og så er det opkaldt efter, altså pladsen er registreret i Wikidata, og Helle Godtved er også registreret i Wikidata, som vi så henviser til. Og det er den henvisning, der er det interessante, og det som jeg har baseret min hjemmeside på. Så Wikidata, det er altså emne med key value, A er lig med B. Så for Helle Godtved, der har det her nummer i Wikidata. Hun er i tilfælde af menneske, ja det hedder det, alt er i tilfælde af et eller andet. Hun har et køn, der er kvinde, hun har en beskæftigelse, der er gymnastiklærer, hun har en anden beskæftigelse, der er forfatter osv.
Så sådan har vi en masse uafhængigt struktureret stamdata fra de forskellige emner. Det er også den strukturerede del af Wikipedia, det vil sige, Wikipedia optræder jo på over 200 forskellige sprog, så hvis vi skal have befolkningstallet for Danmark, eller hvem er vores statsoverhoved, så er det kun nødvendigt at registrere det et sted. Så betyder det ikke, at alle de her 200 sider om Danmark skal rette dem. Der er simpelthen nogle stamdata et sted, som altså henviser til strukturerede oplysninger. Det kan så også finmaskes, at vi kan fx lave opslag og sige, at den her beskæftigelse som gymnastiklærer, der kan vi tilføje et start- og et sluttidspunkt, hvis det skulle være nødvendigt. Så kommer datagrundlaget, fordi det er jo fint nok, at jeg sidder og talt om alle de informationer, der findes derude, og hvor må alle de oplysninger kommer fra. De kommer ved, at man indtaster dem, for eksempel ved, at man går på biblioteket rigtig, rigtig mange gange. Jeg tror, jeg har været på mit lokale Sundby Bibliotek omkring 50 gange for at hente forskellige bøger. Det er kun en lille udpluk af dem. Og så har det været med meget varieret om kvaliteten af de her bøger, hvor gode de er. Og så har jeg simpelthen siddet ned og brugt en masse aftener på at taste oplysninger struktureret ind. For eksempel sige, den her vej, det er opkaldt efter den her person. Og hvis personen ikke eksisterede i Wikidata, jamen, så skulle jeg så oprette personen med køn og navn, og hvilke oplysninger har om fødselsdato og dødsdato og den slags ting. Så datagrundlaget, det er blandt andet bøger og fortegnelser. Der er for eksempel det storslåede Storbyens stednavn af Ben Jørgensen. Der kan være en masse lokalarkiver, jeg har kontaktet. Der kan være nogle websites. En del kommuner har i deres kulturafdeling har nogle lokalhistoriske arkiver, nogle wikier og lignende, hvor de lærer at registrere det den slags. Og det er jo fantastisk, at det er tilgængeligt, så jeg kan konstruere løs. Der kan også være en lokal kontekst i de her navne, hvor det ikke nødvendigvis at slå tingene op. Det kan være, at der er en Nykøbingvej, så skal man selvfølgelig lige have styr på, hvilken Nykøbing det er, men det er jo nok den nærmeste. Der kan være en kirkevej, der ligger lige ved siden af en kirke. Den vil også være oplagt. Og Rådhuspladsen er nok også ret oplagt. Der er jo selvfølgelig altid nogle undtagelser, for eksempel Kirkevej i Dragør, der ligger lige ved siden af Dragør Kirke. Jamen den kirkevej er opkaldt efter Store Magleby Kirke, som ligger i den anden ende af Kirkevej. Men overordnet set, så er der nogle steder, hvor vi bare kan slå det op. Vi kan have en lokal kontekst, og så er der også nogle navne, der bare har nogle utvetydige emner. Altså Folke Bernadottes Allé, det er opkaldt efter Folke Bernadotte, og vi kan gå ind og finde ham på Wikidata og lave koblingen der. Uganda var jo opkaldt efter landet, og Birke var jo opkaldt efter træet. Så tingene virker sådan meget lige til, hvad det angår. Men så er der jo alle undtagelserne. Jeg nævnte som sagt Lærkevej. Det kan være, det er ikke nødvendigvis sig selv, hvis man kun kigger på en enkelt vej, om det er opkaldt efter fuglen eller træet. Men vi prøver altså at registrere præcis til det entydige emne, hvad det er opkaldt efter. Er det opkaldt efter fuglen? Er det opkaldt efter træet? Så har vi Holbergstien i Randers. Den er opkaldt efter Ludvig Holberg, men ikke den Ludvig Holberg. Og heller ikke den anden Ludvig Holberg, som også var her i Wikipedia, men en tredje Ludvig Holberg. Heldigvis er der rigtig mange af de her bøger, der fortæller om, hvad tingene er opkaldt efter, der er gode til at skrive navne på, eller gode til at skrive årstal på de her personer, de nævner. Så når de nævner en Ludvig Holberg, og der er fødselsår og dødsår, og det ikke passer med den Ludvig Holberg, jeg kender, jamen så er det så meget let at kunne oprette en ny person. Vi har Vejlegade i Nakskov, som ikke er opkaldt efter Vejle, men opkaldt efter det samme, som byen Vejle er opkaldt efter. Og Vejle, det betyder simpelthen bare et vadested. En del Vejlegade i Danmark er opkaldt efter byen, men lige den her er altså ikke opkaldt efter Vejle. Så har vi Ananasvinget i Odense. Den er selvfølgelig opkaldt efter en frugt, som I nok godt kan regne ud. Den er selvfølgelig opkaldt efter et æble, fordi rød ananas er en æblesort. Og det var lidt givet ud fra den lokale kontekst med, at alle de andre veje havde også navne opkaldt efter forskellige æbler. Men det er en af dem, der vil være let at snuble over. Vi har Fuglebakken i Vordingborg, som er opkaldt efter handelsgartner Axel Fugl, i modsætning til alle de andre fuglebakken i Danmark, der er opkaldt efter fugle. Vi har Gåsestræde i Svendborg, som er opkaldt efter biskop Hans Gås. Og så til sidst, så vil jeg nævne, vi har
Hendriksholm i Rødovre, som altså er en gård, der er opkaldt efter, heldigvis ret entydigt opkaldt efter Bredo Henrik von Munde af Morgenstjerne. Og når jeg så søger efter ham på Wikipedia for at få lavet koblingen til Bredo Henrik von Munde af Morgenstjerne, så siger Wikipedia, hvilken af de to Bredo Henrik von Munde af Morgenstjerne mener du? Fordi selvfølgelig er der ikke en, der er to Bredo Henrik von Munde af Morgenstjerne. Og igen er det, at de her årstal med fødselsår og dødsår, det hjælper til at finde frem til, hvem der er tale om. Det er også derfor, det er sundt, at vi bruger de utvetydige Wikidata-emner, så der simpelthen er et nyt emne for hver af alle de her Ludvig Holberg og alle de her Bredo Henrik von Munde af Morgenstjerne. Det kræver altså kort og godt, at man holder tungen lige i munden. Så det har altså været et projekt, som alle kan hente data. På min hjemmeside, der har jeg har lagt oversigten ud, som man kan hente en flat GeoBuff-fil, hvis man vil have en geografisk fil. Man kan også bare hente en kommasepareret fil, hvis man har et opslag over alle de her vejnavne. OpenStreetMap, det er jo under en fri licens, og Wikidata under en fri licens. Mit website er også open source. Og jeg har altså bare et program, der hver nat henter en kopi af OpenStreetMap i Danmark, finder alle de her veje, der har Wikidata-referencer, og så laver den opslag i Wikidata for at hive de oplysninger ind, og så lave de her statistikker på kommuneniveau for kønsfordeling og den slags ting. Og jeg håber da, at jeg nu her har fået vist, at vi i det her projekt har fået lidt mere indsigt end bare databaseopslag og simple søg og stats og end bare databaseopslag og søgninger. Og hvis nogen bruger projektet eller bliver inspireret af det, så har jeg da i hvert fald ikke spildt de seneste 2 år af mit liv. Så med det, så vil jeg bare sige, jeg kan godt lide at lave sådan nogle projekter, fordi der var en nordmand, der på et tidspunkt sagde, at fred er at skabe. Og det var egentlig ordene herfra, så er det bare, om der er nogle spørgsmål, og så er der selvfølgelig også lige links til en masse ressourcer. Tusind tak skal du have, Peter. Jeg synes, det er så vildt imponerende, hvad I har fået stykket sammen. Det er helt tosset. Og ja, jeg ved ikke, du kan selv se chatten dernede, det vælter ind med applauser. Det er så imponerende. Du siger, du har brugt 2 år på det. Er det kun dig, eller har du flere til at hjælpe dig med at tråle rundt? Der er OpenStreetMap er heldigvis et frivilligt projekt med en del frivillige, men altså vi har nok alle vores vi har nok alle vores interesser. Jeg har stået for over halvdelen af alle de dataindtastninger for hvad tingene er opkaldt efter. Det er jo ret sikkert også mig, der har lavet mere de tunge søgninger, fordi det har måske været let nok at finde alle H.C. Andersen og lignende, men når man skal ned i lokalt historiske arkiver og låne bøger på biblioteket, det tror jeg mest af mig. Men igen, der er heldigvis en del andre frivillige, som også har været flinke til at opdatere. Og så er der jo i forvejen en masse, der har lagt oplysninger ind på Wikidata om mange af de personer, jeg finder. Altså hvis jeg finder ud af en eller anden vej opkaldt efter en gamle baron eller greve eller lensmand, jamen så taler sandsynligheden for, at der er nogle dejlige folk over på Wikipedia-siden eller Wikidata-siden, som har en registreret person med alle stamoplysninger. Så heldigvis sidder man ikke helt alene med sådan et projekt. Men selv hvis man gjorde det, så er det da stadig meget sjovt. Tusind tak skal du have, Peter. Tiden løber en lille smule fra os. Der er et enkelt spørgsmål nede i chatten. Jeg tænker, det kan du eventuelt svare på ved siden af. Alle kan stadigvæk se svaret, hvis du skriver til ham dernede. Det er den her berømte med, at de fleste nok troede, at Lærkevej var den mest berømte vej i Danmark, eller mest anvendte vej i Danmark. Så jeg tænker, den kan du måske bare lige skrive lidt til ved siden af. Der er også lige kommet en enkelt en med en signaturforklaring, men det må du også meget gerne tage, hvis det er, for vi kan ikke rigtig lige nå at tage det. Nej. Så. Tusind tak skal du have, Peter. Det var så